Jeg hopper til noget, som ligger mit hjerte en lille smule nær, fordi myndighederne har jo fået øjnene lidt op for, at folk er begyndt at tjene deres penge på andre måder, end at være lønmodtagere. Altså bare se på, på os to. Mm. Vi er jo sådan en del af den der sådan eventagtige økonomi, og nu har man så sagt, at nu vil man komme efter Airbnb-udlejere og også deleøkonomi og kryptospekulanter. Det var så at sige folk, der har handlet med... ja, det er sådan lidt mig. Angiveligt. Jeg spekulerer ikke rigtigt. Jeg hårder egentlig bare at handle med dem. Jeg er ikke så tænksom, så jeg spekulerer ikke. Nå, men i hvert fald så kan jeg læse op her. Regeringen sætter nu adder ekstra ressourcer af til at jagte danskere, der deler deres bil eller bolig uden at betale skat. Og samtidig skal kryptovaluta kigges ekstra efter. Det fremgår regeringens store skatteplan, styrket skattekontrol, tæt på og klar til fremtiden. Hvad fanden finder på de her titler, som bliver præsenteret onsdag. Konkret skal der tilføres 250 nye medarbejdere, som er en del af regeringens samlede plan om at tilføje 1000 nye stillinger til skatteområdet frem mod 2024. Der allokeres i alt 50 nye folk til tidens tendenser, og det er også meget moderne at kalde det tidens tendenser, som dækker over leasingmarkedet, kryptomarkedet og deletjenesterne. Så hvis man har haft, det det egentlig bare betyder det her, hvis man har haft en konto på nogle af de her store kryptobørser i eget navn, så kan man måske godt forvente at få et brev fra myndighederne, ligesom det skete dengang, da der sitet Local Bitcoins, de fik lækket nogle af deres oplysninger til de finske skattemyndigheder, mener jeg først, og så delte de finske skattemyndigheder så deres informationer med danske skattemyndigheder, så danske myndigheder lige pludselig kunne se, at okay, lille Ip, du har i 2012 købt for 10.000 kroner bitcoin. Nu kan vi se, at du nok er mange millionær. Kom med pengene lige nu. Så det er det, de gerne vil til liv. Så det er heldigvis en meget svær opgave for dem, vil jeg sige. Jeg er ikke specielt nervøs selv, fordi jeg er sådan en, der handler på det sorte marked og ikke bruger børser og den slags ting. Og dem, der så har haft konti på de her steder, og hvor pengene sådan er, de der krypto, de er sendt lidt rundt, og de er tumblet, og de er kørt over i Monero, og det ene og det andet. Altså, det er relativt nemt at kunne sige til de danske skattemyndigheder, hey, jeg har tabt min private nøgle til de her krypto assets, så jeg har altså overhovedet ikke adgang til dem mere. Det er ufatteligt svært for myndighederne at bevise, at man har adgang til sine assets, fordi krypto er jo noget anderledes end en penge på en bankkonto, for eksempel. Du kan altid komme til dine penge på en bankkonto, medmindre staten har taget dem selvfølgelig. Fordi kryptoverdenen er regeret af matematik og programmering, så hvis du smider dit kodeord og din private nøgle væk, så er der ingen kære mor, og så er du bare fucked. Eller du kan i hvert fald bilde andre ind, at du er fucked. Men i hvert fald, myndighederne vil rigtig gerne komme efter alle de her nye ting, hvor man kan leje sin bil ud på GoMo, eller leje sin lejlighed ud i København og alle sådan nogle ting. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig, at der var mange af de her tjenester, der blev lagt over i kryptomarkedet, fordi det er sindssygt svært at kontrollere for myndighederne, og de sidder helt sikkert og har grå hår i forhold til at finde ud af, hvem der ejer hvad, og hvorfor, og hvad de vækstet til, og til hvilke kurser og sådan noget. Så det er en meget, meget, meget svær opgave for dem, og det sidder jeg og glæder mig en lille smule over, at det er næsten med sikkerhed ved, at de kæmper imod den store syvhovede hydra. Altså, hvis de hugger et hoved af, kommer bare et nyt tilbage. Ja. Så man bruger Monero til at vaske sine bitcoins? Altså Monero er en kryptovaluta, hvor man ikke kan se, hvor pengene kommer fra. Det kan man godt med bitcoins. Der kan man sådan følge transaktionerne rundt på blockchainen, fordi den er i klartekst. Men med Monero, en anden slags valuta, der er der sådan nogle ringsignaturer og meget kryptografiske halløj, som jeg ikke kan redegøre for. Det er jeg overhovedet ikke klog nok til. Men i hvert fald så gør det meget, meget svært for myndighederne at følge med i, hvad der sker. Og selv med bitcoins bare alene, der er det sindssygt svært for myndighederne at vide, hvad der egentlig foregår, hvis man ikke nødvendigvis handler på børser. Altså, de skal vide, hvilke adresser hører til, og hvad overførslerne er til, og sådan nogle ting. Altså, det er... Myndighederne er ikke glade for det, fordi de er vant til at kunne gå ned i banken og så sige, kom med alle jeres oplysninger, og så kan de virkelig se, hvad der er foregået inden for det her banksystem med navne og kontonumre og det ene og det andet. Den mulighed har de ikke helt på samme måde med krypto. Det kræver meget, meget mere benarbejde at bevise, hvad borgerne de går og ruder med. Så det er fedt. Ikke at de går efter det, men at man har mulighed for at gemme sig lidt. Vil de kunne...
Vil man kunne bande bitcoin i Danmark på nogen måde? Det vil man jo ikke rigtigt. Altså, du kan jo ikke kontrollere, hvem der har bitcoin, og man vil jo altid kunne downloade. Du kan stadig gå ind på Pirate Bay, for eksempel, selvom det er blevet... Du kan stadig downloade en wallet, og du kan også få en eller anden i udlandet til at sende dig det. Men måden, de kan ramme bitcoins på, det er jo at forbyde børserne. Jamen, de forbyder, at der er ikke nogen butikker. Bitcoin er ikke noget, man betaler i butikkerne med. Okay. Det tror folk, at det skal det være, men det er ligesom guld. Du kan heller ikke betale med guld i butikkerne. Måden, at de så det er mere en aktiv, end det er en valuta? Det er mere sådan en opsparingsmekanisme, mere end det er en dag-til-dag valuta, ja. Mm. Men måden, de så kan gøre det på, og også de prøver at ramme krypto på, det er jo at gå efter de børser, altså dem, der tager imod fiat, altså statsfiat, kroner, dollars, euro, og så veksler dem til bitcoins. De har nogle store firmaer med nogle server og nogle adresser og sådan noget, dem kan man gå efter. Men hvis man skulle lukke for selve bitcoin-netværket, så skulle man basalt set lukke for internettet, og det bliver lidt svært. Mm. Ja, jeg kan ikke sige, at det skulle være fordelagtigt for nogen. Så god fornøjelse, Morten Bødskov. Morten Bødskov, din bandit. Du må sælge nogle bitcoins over hans Facebook. Ja, nu skal jeg ikke give dig gode idéer, hvor jeg kan få bladet, men du må burde sælge nogle bitcoins over hans Facebook-side. Ja, det kunne faktisk være hamrende sjovt. Bare sådan lidt. Du har nogle gode idéer engang imellem. Bare sådan ligesom genopfinde den gode gamle ting der, hvor jeg solgte hash, så ind på hans Facebook-side, så nu bare sælge bitcoins og ydelser for bitcoins. Det er en god idé. Jeg skriver den lige bag det aktivistiske øre, fordi at det kunne være sindssygt. Altså, det kunne også sagtens være, for eksempel så jeg, at Holland, der var The Ladies of the Night, der var ude og sige, nu vil de altså have lov til at kunne gå ud og rive den af igen. De er også ramt af det her. Det kunne da jo sagtens være nogle Ladies of the Night i Danmark, der ville gå ud og sælge deres services over Morten Bødskovs Facebook-side. Det kunne sagtens blive sådan et forum for folk, der ønskede at handle med alternativet. Man kunne også gøre det krypteret. Så kunne man bare skrive krypterede beskeder på Morten Bødskovs hjemmeside, og så gør det med PGP-kryptering, sådan at der står en masse ubrugeligt lort inde på hans Facebook tråde, og så kan man sige, at det her det er noget, du ikke bryder dig om, og du kan ikke vide, hvad det er, fordi det er krypteret. Det kunne være sjovt.